tænker nu, at jeg lægger stigen ud, så kravler jeg op og henter ungerne. Og så kommer de herned. Ja, det er præcis på. Okay. Endnu længere op. Jeg skal lige se. Jeg putter i hvert fald lige i posen, så kommer jeg nok med en af gangen. Ja, jamen, det var for at Ja. Så den første, den kommer til at hedde BB 501. Og BB, det står for Bubu Bubu, som er det latinske navn for stor hovmod. Så må vi se, hvad det er. Det er deres advarsel, den der. Goddag, du. Får du lige hovedet ind igen, mens jeg vejer dig. Eller 1555. Så får den sådan en specialring på. Normalt så er det sådan nogle ringe, man bare klemmer sammen. Men fordi den har sådan en kraftig næb, så tager man dem, de ringe, der hedder med lås. Så den kommer nedover, og så bøjer den her nedover. Og det kan den ikke få. Og årsagen til, at jeg først ringmærker den nu, det er jo, at jeg må aldrig ringmærke en fugl, hvis benet ikke er udvokset nok til, at jeg kan trække ringen ned over den, når den er lukket. Fordi så kan man invalidere den, og så hænger ringen måske låst af den fod. Så det er det, det betyder. Så jeg ved, når den er 35 dage gammel, så bliver de faktisk ikke tykkere, de ben her. Så det er en ideel alder. Så kan den ligge ligesom sådan en kylling her. Ja. Så. Og som sagt, den har ikke fundet ud af, at de er farlige nu, det her. Og som sagt, jeg har lige fået en genmelding fra en af ungerne fra 22, som kom på plejestationen. Den er lige, som kom på plejestationen, og 2,5 måneder efter, der hentede jeg dem op ved Vejle og købte dem herned og satte dem ud igen. Og en af de unge er lige blevet fundet død her for en uge siden, syd for Flensborg. Så den blev 3 år, var 3 år 10 måneder nogle dage. Så kan I lige få lov til at holde en bagefter. For din lille spredderbas. Det gider den ikke. Mere aktiv end dem sidste gang. Ja. Altså, det er bedre end en kat selv. Det er farligt nu. Hvis I hører den lyd af kameraet, så er det bare min.